Det er unormalt. Det der, det er virkelig unormalt. Godmorgen alle sammen og velkommen til endnu en video her fra Bangkok. I sidste vlog, der levede vi simpelthen som konger, hvor vi blandt andet sneg os ind på et lækkert hotel, fik massage og var på skybar. Og hvis I ikke har set den video, så kommer der lige et kort heroppe i hjørnet, I kan klikke på. Men vi lovede jo også, at vi ville tage en overnatning på det billigste hotel i Bangkok, og det er simpelthen det, vi har tænkt os at gøre i dag. Hvis vi går ind på hotels-appen her og søger på en overnatning i nat, så kan vi simpelthen se, hvad der kommer frem. Det er dyrt, vi skal lige ind og have sorteret den, så vi kan se her. Det er ikke med min gode vilje, at vi skal bo på sådan en bistandshotel. For det ved jeg, det er virkelig lav standard. Det er jo et stjerne. Så har vi de to første her. Nu har vi været lidt ind og kigge på det i forvejen. Problemet med dem, det er bare, at de ligger rimelig langt væk fra centrum. Så det er nærmest ikke engang en del af Bangkok. Hvor vi så ned til nummer 3 her, så kan vi se, at den ligger 4,1 km væk. Det er 63 kroner for en overnatning, og det er for to personer. Det er 31,5 kroner per mand. Og som vi kan se her, så ligger det altså også kun 100 meter fra vores nuværende placering. Så jeg tænker næsten bare, at vi skal booke det, spise vores mad færdig her, og så se at komme over og se, hvad det egentlig er, vi skal bo på. Og inden vi lige hurtigt kommer afsted, så vil jeg lige vise, hvad både Kasper og jeg vi altså får til morgenmad i dag. I dag har vi simpelthen bestilt sådan en toast med skinke, med æg og med ost, og den koster 20 danske kroner, eller 100 thaibat, om man vil det. Det smager faktisk super, super, super fint. Så er det lidt salat, men det gider jeg ikke røre, fordi jeg er bange for at få bændelorm eller en eller anden sygdom af det hernede. Men ja, nu skal vi altså bare over til det der hotel, og så se, hvad det er for noget. Jeg får myrekryb. Jeg fandt faktisk også lige sådan en rabatkode, så nu har vi fået ned på 60,46 kroner for den her overnatning. 30 kroner per mand. Jamen, jeg glæder mig til at se, hvad vi får for de penge. Jamen, jeg kan da godt fornemme, at det begynder at kilde lidt i maven, når man skal sådan et sted derhen. Eller det er nok rimelig billigt, men det sjove det er, at det ligger 10 meter ved siden af vores gamle hotel. Så vi slæbt rundt på det her en time nu, for ingen nytte skyld. Så kommer vi altså gående her, det ser godt nok lidt snusk ud. Prøv at se, der står priserne, det er egentlig sådan en baggård her. Der står der kold øl, det er vigtigt. Hej hej, det er satanede snusk. Godt, det lugter der heller ikke. Det her, det er sådan, det er virkelig ulækkert. Og nu sidder han godt nok og kigger på mig derovre, men det her, det er virkelig, virkelig ulækkert. Der lugter tis over det hele, og nu den der blæser lige begyndt op at køre. Og nu får den spredt alt den her tislugt der rundt omkring rummet. Jeg glæder mig allerede til, vi skal væk herfra igen. Der går cirka 24 timer. Åh, hun er sød. Hun er faktisk meget sød. Hun har lige kigget på min fodbold, men hun får ikke lov til at tage den. Det er sgu min, jeg elsker den fodbold. Hvad så? Så sidder vi sgu til bordet også, tror. Så har vi efterhånden siddet og ventet en 30 minutters tid, og der sker ikke en skid. Ja, mig er utilfreds. Der er ingen internet, der lige når vi er i gang med at prøve at uploade en video. Og på de første 20 minutter, der har den uploadet 1%. Så kan jeg da hurtigt regne ud, at vi kommer til at sidde her meget længe. Ja, det er der ingen tvivl om. Men jeg tænker lige, vi fordyber os i stillhed. Nu er hende pigen i gang med at tage min fodbold. Den skal hun ikke røre ved. Kan vi ikke spille bold med hende? Thank you so much. Så blev hun også glad hele pigen. Det har hun aldrig nogensinde set i hendes liv, at dagen nok kan balancere en fodbold over på hovedet. Nej, mommy. Mommy, hvad er det her? Mommy? Mommy? Hvad er det her? Nej, hvor er det uhumsk, ulækkert og bare... jeg er ikke tilfreds. Nej. Hvad fanden er det her? Ej, her skal jeg slet ikke ud. Jeg tror slet ikke, at jeg kan min ting ud. Jeg tror, jeg sover noget på gaden, mor, men det er nærmest renere, tror jeg. Men prøv lige at overveje. 30 kroner. Jeg troede faktisk, vi skulle sove i en sovesal med alle mulige andre. Det ville jeg næsten hellere. Det er godt nok ikke særlig lækkert, det her. Har der garanteret kakelakker herinde? Altså, jeg er virkelig bange for, at den falder ned på mamma og jeg i nat, når vi sover. Vi skal ikke til spøge med. Hvad der sker? Den ryster som bare fanden. Og det er ikke noget internet. Hvis der ikke kommer nogen video det næste stykke tid, så ved jeg, fy for den lede, det uhums, det her. Amen, fy da føjda. Hvor er det ulækkert. Prøv lige en gang at se. Hvor er det ulækkert. Amen, mor, men jeg er målløs. Jeg er fuldstændig støvet. Kan I se det? Det er max støvet, det der. Nu har jeg simpelthen lige været ude at tisse, og hvis I prøver at komme med her, så fik jeg mig lidt af et chok. Eller det gør jeg så ikke, fordi jeg tissede bare. Men der er simpelthen ikke noget toiletpapir. Så det er også blevet til lidt af en 24-timers challenge. Det her kan man godt sige. Det skulle bare holde sig. De næste 24 timer venter man jo her en ubehagelig oplevelse. Der er så sådan en her, men det er heller ikke noget, man lige har lyst til. Og... føj, det er til spulde numsen, baby. Det må det jo være. Ej, hvor er det klart. Og så prøv at se, hvis I ser herude, der er en eller anden form for skimmelsvamp eller muk, eller jeg ved ikke, der i væggen. Det ser godt nok ulækkert ud. I hvert fald nu skal vi væk herfra, for jeg kan ikke holde ud at være her længere. Og der er også mega varmt. Den der aircondition, den fungerer overhovedet ikke. Aircondition, den mongolblæser. Nu er vi simpelthen kommet ind på sådan et pizzasted her over morgenen, vi har bestilt en large pizza, som I kan se der. Men jeg tror da, at de har mistet et eller andet, fordi den der, den er max medium efter min mening. Fordi morgenen, vi skal simpelthen dele den der. Den ser super, super fin ud, ellers til sådan en deep pan med kylling og sådan noget spicy ovenpå og godt med ost. Så bliver det bare ikke bedre. Velbekomme. Vi er lige kommet tilbage til hotellet og står nu udenfor, og når man lige prøver at kigge op på gavlen der,
Prøv lige at se alt det, der hænger der. Altså, det ligner sådan noget skimmelsvamp eller vandskade, eller jeg ved snart ikke, hvad det er. Man har bare ikke lyst til at gå derind. Også vinduerne og sådan noget, det ser virkelig bare faldefærdigt ud. Men ja, det er jo der, vi skal tilbringe nat, så vi kan nok ikke rigtig komme udenom det. Nu har vi jo booket det. Men vi er også lige ude at shoppe en smule, så jeg synes næsten bare lige, vi skal op på værelset og lave et lille haul, så I kan se, hvad vi har købt. Så er vi simpelthen kommet tilbage herop på værelset, det er faktisk sværere, end vi husker det. Og det lugtede virkelig slemt, da vi kom herop. Vi havde lukket vinduet, for vi gad ikke have åbent vinduet, mens vi var væk. Der var virkelig ulækkert. Der er stadig ulækkert. Luftfugtigheden er virkelig høj. Man kan mærke, at man er helt svedig. Det er virkelig klamt. Man sidder sådan, og den der, nu har vi lige slukket for den, fordi den larmer voldelig meget. Det er bare virkelig ulækkert værelse, det her. Det er så godt, vi skal videre i morgen. Det vil jeg også sige, fordi normalt, når man har været ude en hel dag, så glæder man sig til at komme hjem og smide sig i seng og sådan noget. Det gør man bare ikke her. Man bare væk herfra. Og i aften, der skal Kasper og jeg sidde på sådan en krydstogtskib og spise aftensmad, og der er live musik og det. Og vi glæder os så meget til at komme væk derfra. Det var 2-3 timer, men jeg ved bare, man gider ikke tilbage her til at sove, fordi der er heller ikke nogen dyne i sengen. Nej, det fandt ud af, der er sådan en tæp, der ligger hårdere. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Brun tæp. Pas på at tænke det, baby. Prøv at se, det er simpelthen sådan en tæp her, vi skal sætte. Ikke grøn mig. Det er et dobbelt tæp, så ja. Du skal ikke grøn mig, baby. Det er min side, det der. Det er ulækkert. Det er simpelthen det, vi skal sove med i nat. Men vi vil også lige vise jer de ting, vi har købt her, og jamen, vil du starte ud? Prøv lige at se den her trøje her. En Borussia Dortmund trøje til 110 kroner, jeg fandt. Super, super fin kvalitet. Den sidder dejligt, som I kan se på skulderen. Det her, det er medium, jeg har købt. Derudover så købte jeg også lige sådan en PSG-trøje her. Det kunne jeg heller ikke lære, men den koster også 110 kroner. Den har jeg også lige prøvet. Den er virkelig også lækker. Plus, så har jeg også købt endnu en fodboldtrøje, og det er Liverpool. Og den her, det er den, der sidder allerbedst på mig. Den, den vil jeg sige, den er også fed. Den er jeg glad for, at du købte i hvert fald. Til 100 kroner, så skal vi altså fejre mesterskabskampen om nogle måneder, når Liverpool vinder Premier League. Og prøv lige at se, den er altså også bare virkelig, virkelig, virkelig fin. Vi kan også lige prøve at tage den her på nu, når jeg er i gang. Den er altså også udmærket, den her. Der er mig en lidt lang, men det er sådan, det er. Jeg har simpelthen købt sådan en t-shirt her. Jeg synes, den var meget fed. Det var egentlig den eneste grund til, at jeg købte den. 55 kroner, så er det sådan en Palestine. Det er normalt det der Palace, men jeg synes, ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, den var meget fed. Ja. Kan I ikke lige hurtigt gå ned i kommentarfeltet og skrive Paluk eller Momme? Hvis I skriver Paluk, så synes I, at mine trøjer de er fedest. Mens hvis I skriver Momme, så synes I, at Mommes trøjer de er fedest. Gå ned i kommentaren og bare skriv Paluk eller Momme. Nu kommer yndlingskøbet. Prøv lige at se den her. Bum, bum, bum. Det er North Face rygsæk. Jeg synes, den er røvfed. 200 kroner skulle jeg give for den her. Den er ikke ægte, men den føles virkelig. Prøv lige med. Kvaliteten, ja, den er altså helt udmærket. Altså, Paluk kan slet ikke styre sig, når han først kommer på sådan et marked. Han har brugt alle vores penge, altså. Jeg kan ikke holde ud at være her på det værelse længere. Der er alt for varmt. Så hvis I simpelthen ned mod det skib der, hvor vi både skal spise middag og ligesom tilbringe aften. Vi tror, det bliver skide sjovt. Vi har brugt 200 kroner på det eller sådan noget. Ja, kan man. Nu skal vi bare tænde den der aircondition, og så går der cirka en times tid, og så skal vi afsted ned mod skibet. Jeg skulle lige til at slå mig ned og lægge mig i sengen her en halv times tid, inden vi skulle ned mod færgen. Og så prøvede jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det, men jeg kom lige til at kigge på puden og prøve lige at se her. Det der, det er det klammeste, jeg nogensinde har set. Åh, lige hvor ulækkert det er. Men jeg går ind og bestiller nyt hotel nu, fordi det her, det kan jeg ikke. Prøv lige at se det. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Ej, hvor er det bare ulækkert, det der. Jamen, jeg kan mærke, at vi kommer til at sove to steder, forskellige steder i nat, fordi jeg skal ikke sove her. Hotel 24-25. Filter 5 stjerner. Rated 10. Beliggenhed 10. Service 10. Ja, der er 1-500 B. Åh, jeg smutter, B. Vi ses. Ved du hvad, der kommer også en fra det hotel og henter min sejr, så det skal vi slet ikke tænke på. Her, hvem bliver henter? Han siger, vi ses. Jamen, så må jeg jo bare tage en overnatning her alene for jer. Nu er vi simpelthen kommet ned til havnen her, hvor vi skal med sådan en båd her, som vi kan se rundt og have noget aftensmad, og så er der noget show på båden. Men vi bor os først om en time, og derfor har vi lige sat os på en restaurant her og fået sådan en smoothie eller milkshake eller hvad det nu er. Jamen det lyder virkelig lækkert. Jeg har fået sådan her, sådan en bananshake her. Den smager virkelig, virkelig godt, og så koster den kun 30 kroner med den bedste udsigt. Jeg kan lide det. Det er virkelig bare liv i det her. Jeg er så også bare lige kommet i tanke om, at det var rimelig dumt at stille sådan en chokolade milkshake, og man skal op og have buffet, fordi den her, den mætter jo forholdsvis meget. Nu skal mamma og jeg eddermane det til om bord, og færgen den kommer lige derude. Er du klar, mamma? Jeg har faktisk klar. Godt at høre. Vi står her bag os, men nu skal jeg fandme lov, at få øreskubber igennem. Bare roligt. Har du styr på det, Valo? Jamen, jeg har styr på det, mamma. Vi ses derinde. Ja, ja, så kom jeg der næsten ind. Mamma, han er der hen i baggrunden. Ja, ja. Der er en eller anden træer på 1 meter, der står og skubber mig i ryggen. Ej, der er en træer, der skubber mig i ryggen. Mamma går derop. Han er max langsom. Jamen, kom nu. Den knæk, han har skrøjt, du sådan lært at møde. Kom nu, mamma! Godt, vi sætter noget, kom ind. Pas på, mamma. Kom with me. Skål. Hvad smager det, mamma? Meget sødt. Der er ikke noget alvorligt. Meget sødt. Det her, det hedder med Emil Virvar. Det kan jeg godt fortælle jer. Der er måske 80% kineser ombord på den her. Og når der ligesom bliver sagt, værsgo, de stormer i samlet flokker op til buffeten og begynder at spise. Holy moly, det er sindssygt. Men så er det godt, at jeg også sælger sådan en i Danmark, som der bare stormer. Jeg tager 2-3 skærer i hånden og begynder at tage fra forskellige steder. Og begynder at læse op den så langt, for jeg kan ikke så noget. Prøv lige fyldt op, mamma. Det er helt galt, det der. De møder og skubber.
Velbekomme. Ah, men så blev det simpelthen tid til anden portion, og jeg fandt sushi derovre. Prøv lige at se, der er sushi, små stykker sushi og soja og wasabi. Og igen pommes frites med pebersød sovs og kylling. Ah, men så bliver det ikke bedre. Mom, hvad får du? En eller anden form for rejesup. Det smager mega underligt. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg kan lide det eller ikke kan lide det. Så blev det simpelthen dessert-tid her, og jeg har taget lidt frugt og en eller anden kage. Jeg ved ikke, den er lilla, og så et eller andet sjov på toppen. Hvorimod Palo kan lidt mere modig. Han har taget alt muligt sjovt her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det der det er. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad det der det er, der skriv lige ned i kommentarfeltet, for lækkert, det ser jeg ikke ud med. Jeg skulle da prøve det, og så er sådan en karamellkager. Det ligner sådan nogle snegle med bager. Det er kraftigt med ulækkert, det er ikke dessert. Nej, det smager virkelig, virkelig dårligt. Det kan ikke vise, hvad den har leverkage. Nej. Det er spild af penge, det her. Det kan godt være, vi bare skulle se den snuden hjemme eller hvad, mor. Lækkert smager det ikke. Så blev klokken simpelthen 10:30, og Kasper og jeg ville lige komme ud fra det der møgskib der, eller det var super, super fint. Der var bare så mange kinesere, og de kunne ikke styre sig. Det er også fordi, at i dag der er der kinesisk nytår, åbenbart. Det vidste vi. Nej, det havde vi simpelthen ikke lige taget en minde, men altså nu er vi bare hjem, og jeg er så mega smadret. Og det der bare ærger mig, det er, at jeg skal hjem på sådan et virkelig low budget hotel. Det kan jeg overhovedet ikke overskue hold til. Jeg håber bare ikke, det lugter lige så meget, men det gør det sikkert. Ja, sikkert, mand. Og jeg har selvfølgelig også lige skiftet over til min trøje, som jeg købte i dag. Den her Liverpool, hvis I undrer jer, for jeg skulle lige have taget et par Insta-billeder. Og der er altså også link til vores Instagram nede i beskrivelsen, så det kan I lige hoppe ind og tjekke ud og lige smide et lille follow, så vi i hvert fald blev utrolig glade. Men altså, vi skal bare hjem til hotellet og se, hvordan det næste er. Men det er jo også først nu, det bliver hårdt, fordi det er jo nu, vi skal ligesom overleve natten for i for den lede. Fy for den lede. Puh, er det der. Ej, men for sulen af, mamma, vi er lige gået igennem en mørk gyde for at komme hen til hotellet igen. Ej, det er rost det her, mamma. Det er ren rost. Rostkvarter. Puh, ja. First impression, hvor meget lugter der fra 1 til 10? Kom så. Tænd lys, mamma. Fy for satan. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, hvor er det ulækkert. Igen, jeg er stadig i chok over det her. Jeg ved ikke, om vi har vist det en gang. Det der, det er unormalt. Det der, det er virkelig unormalt. Nu prøver jeg lige at sætte noget lys på, så I kan se, hvor slemt det er. De kan sige, når man ser det tydeligt nok her på, de får bare et chok. Åh, det er ikke lækkert. Det er det, der. Det er ikke noget for dem hjemme i Danmark. Nej, det kan jeg love jer for, hvis vi går herud igen. Smus på smus på smus. Det er ren smus, det her. Det bliver ikke mere smus end det her ude. Det er max. Smuse. Nej, hvor det smuse herude. Det eneste, der ikke er smuse, det er toilette. Selv håndvæsken, den er smuse. Og spejlet, det er sandt, også smuse. Ej, koger virkelig inderligt som mig. Amen, så blev klokken simpelthen cirka 10 minutter over 12, som I kan se her. Og jeg er så smadret. Mom, han er lige nu ude på gangen for at snakke med sin familie. Og blæseren kører stadig, og jeg kan bare overhovedet ikke overskue at skulle sove. Samtidig med, at jeg virkelig bare har lyst til at sove, men jeg gider bare ikke. Jeg har også lagt håndklæde hen på min hude, fordi der er garanteret væglus herinde. Og hvis væglus endelig rammer, bum, det ikke til at slippe af med. Det er ligesom råd i soklen. Hvis der endelig kommer råd i soklen i et hus, du slipper ikke af med sådan. Det er helt til hundene det her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis det ikke er det ene, der larmer, så er det det andet. Men status er, at klokken er ved at være 1, og momme, han er stadig ikke kommet ind på værelse. Han har så efterhånden været væk i 3 timer, men altså han skulle sejle sin egen sø nu, hvis han er ved at komme galt afsted. Det er ikke mit problem, for jeg har det fint herinde. Sådan cirka. Undskyld, jeg siger det, men den der mongolblæse, som vi har oppe i loftet, den er pissirriterende, fordi hvis den står på styrke 5, så får jeg max ondt i halsen, og det kan jeg så mærke nu, fordi den bare står fyre og kold luft ned. Eller det er jo heller ikke luft, det er jo rød i soklen, den står fyre direkte ned på min hals. Og hvis den kun står på styrke 2, så bliver det alt for varmt herinde, så begynder jeg at svede. Hold kæft, jeg fik et chok. Mamma, er det dig? Mamma? Ah, fuck, der er varmt herinde. Det var da på tide. Hvor har du været henne i 3 timer? Jeg sidder og snakket. Med hvem? Familie, kære, bekendte. Kære, og så mangler der lige nu en endelse der på det. Ved I godt, hvad det er. Kære. Men ja, altså nu vil jeg bare til at gå i seng. Godnat. Ja, nu har jeg så valgt at tage nogle hårde midler i brug, fordi klokken har lige ramt 10 minutter over 2, og jeg kan overhovedet ikke falde i søvn. Så jeg har udstyret mig med lidt ekstra udstyr her, fordi som jeg har sagt en gang, så ja, altså rødsokkel, det er ikke til at slippe af med, og det er væk. Lus, del med heller ikke, og det er der del med over det hele. Jeg er så smadret, så nu vil jeg tage det her på for at beskytte mit halsrør, og så dem her på, så jeg bare ikke får noget lys ind i øjnene, og så vil jeg sige godnat. Det er en lille update herfra, så er Paluk langt om længe faldet i søvn. Jeg forstår ikke rigtig, hvordan det kunne lade sig gøre, og han sover som sagt også med alt muligt på, både t-shirt og han sover endda med sko på, fordi han er bange for at røre ved noget. Som I kan se, jeg sveder helt helvede til, og jeg kan bare ikke sove. Det er forfærdeligt det her. Vi opdaterer i morgen tidlig igen. Endnu en lille opdatering herfra. Klokken den er lige nu 3:14, og jeg har ikke lukket øjnene. Det her, det er fuldstændig forfærdeligt. Jeg tror aldrig, jeg har været så presset. Jeg bader i sved. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jamen, det her, det er helt til hundene. Klokken den er lige nu 6:43 om morgenen. Jeg kan bare ikke sove. Det er 35 grader herinde. Og man ligger lige bag mig, og den der, den kører stadig. Den der mongolblæser op i luftet. Jeg skal bare væk herfra. Jeg ved som ikke lige, hvad vi gør. Det her, det er
helt galt, Mathias. Der er 100% chance for, at jeg både har væggelus og der er rød i alle mine ting. Nu er klokken sådan blevet 7:45, og jeg har ikke sovet siden sidste opdatering. Hvor med, at han heller ikke lukket et øje i nat. Han ligger lige der, som I kan se. Det her, det er bare, det er uhums, det er ulækkert. Det er, vi skal væk herfra. Det skal vi virkelig. Vi skal pakke tingene, og så skal vi væk og aldrig nogensinde tilbage igen. Det her, det er slemt. Det er virkelig, virkelig slemt. Altså, vi har fået 2-3 timer søvn i nat. Det er helt til grin. Det er virkelig helt til hunde, det her. Så lad os få pakke vores ting, og så bare komme afsted. Så kom vi simpelthen op og fik tjekket ud af det her forfærdelige hotel, og jeg kan godt love jer for, at den her oplevelse, det er aldrig nogensinde noget, der skal gentages der. Det er helt sikkert. Nej, i hvert fald ikke her i Thailand, men måske i Myanmar. Hvis I bare kunne tænke jer at se endnu sådan en video her fra Myanmar af, hvor det altså er endnu dårligere standard, så smid et kæmpe stort like, fordi der er det virkelig snuske. Der er det snuske derinde. Og Myanmar, ja. Det overgår det her, det er helt sikkert. Ja, og det er derfor, vi ikke skal det i hvert fald. Men hvis I kunne tænke jer at se det, så smid et kæmpe like, og så skriv det ned i kommentarfeltet, hvis I synes, det var sjovt. Men i hvert fald, det her det bliver en lang dag, kan jeg allerede mærke, uden så er det meget søvn. Men de næste par dage, der kommer altså også en masse fede vlogs her på kanalen. Smid da et kæmpe stop. Vi skal nemlig i dag og i morgen og de næste par dage lave noget mega spændende. Men ellers er der vist ikke så meget andet at sige, end at tage jer for den her video. Husk som sagt, smid et stop, like og kommenter nedenunder, hvis det her det er noget, vi skal gøre igen. Men ellers så ses vi bare i næste video. Adi, adi, adios.